Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal vi spille Fortnite med min ven Isa igen. I den her video skal vi Skybase Challenge Only. Og lad os bare hoppe ind i gamer. Lad os starte. Isa, vil du lige sige hej igen? Ja, det med ven Isa for sidste video. Som ved. Og husk at like og subscribe. Det er gratis, og det er nemt, og det er lækkert. Det vil jeg bare lige sige. Husk det. Og der er også en giveaway i gang. 10 likes på en video, så er det gratis skin. Og det har vi ramt. I skal bare adde mig. I kan se videoen inde på mine videoer. Og så er der også en anden giveaway med et andet skin. Men så skal vi have 20 subs inden for et år. Husk det. Det er gratis, og det er nemt, og det er lækkert. Og jeg kan måske afsløre ting. Måske har vi lavet 2 videoer, som kommer ud på et tidspunkt i morgen. Ingen spoilers. Altså. Men I kan lige gætte lige frem. Hvor lander vi? Skal vi bare... Skal vi lande der, Isa? Det gør vi. Skybase Only Channel. Kan vi lige vinde det her game? Hvad? Hvad? Skal jeg ikke bare gøre det nu? Jo, sådan der. Hej så. 2 sek, vi... 2 sek. Hey, Isa. Isa. Hallo. Ja, det gør jeg. Skal vi lige vente der game eller hvad? I morgen, ja, eller eller måske kommer der en video ud i morgen. Ingen ved. Måske. Ved vi. Ingen spoilers. Vi lige vide selv. Gæt lige lidt. Hallo, Isa? Hallo? Men... Det må jeg selv lige.
ingenting her. Kan vi lige vinde det her game? Like lige, hvis vi kan vinde det her game. Like og subscribe. Det er nemt, og det er lækkert. Kan vi lige vinde det her? Kan vi lige... Så kan du stå. Vi er lidt low her. Og hvis I ikke lige kan høre min ven lige så er det fordi han smæk lige er gået ud. Det må jeg lige undskylde om livet. Øj, jeg er syg. Er det på kurda? Okay. I så lad os begynde at skybase nu. I må jo lige, hvis vi skal begynde at skybase nu. Skal vi begynde at skybase nu? I må lige, hvis du skal. Okay, kom. Okay. Gå godt. Okay. Skal vi lige trolle ham lidt? Skal vi lige trolle ham lidt? Kom så her.
Okay, kan vi lige? Okay, så skal vi ind her. Isa, kom. Vi begynder at skybase nu. Okay, det var godt. Okay, ikke noget så. Så er vi tilbage. Undskyld. Kan vi lige? Vi må klare den selv resten af vejen. Kan vi klare den? Jeg tror, vi skal lave planen lidt om. Jeg tror ikke, at vi kommer til at skybase til at game vinder. Det må undskylde. Det må blive en anden video. Eller skal vi? Ah. Nej, vi skybaser. Lad os skybase her og nu. Nu skybase. Okay, er vi klar? Okay. Kan vi lige det her? Kan vi lige det her? Kan vi skybase? Kan vi skybase? Jeg ved godt, det ikke er Max, men... Okay. Undskyld, for det ikke blev Max højde tager derude. Det må jeg lige undskylde, men... Det skal nok rette op på ved at lave endnu en giveaway. Hvis der video får 10 likes, så kan vi lave en til giveaway ved at rette op på det. Okay? Ja, tingene nok.
Det eneste, jeg skal gøre, det er at like og subscribe og add mig. Alt det 3. Tak. Åh. Og nu skal lige så... Okay. Nej, skal vi lige... Sorry. Du må jeg undskylde. Det blev lidt dårligt, men... Vi ses i næste video. Husk at like og subscribe. 10 likes, en giveaway. Vi ses.